Sykkelferie i Danmark. Å nei, det var far som hadde bestemt det. Han hadde planlagt alt, absolutt alt. Han holdt på hele vinteren. Og øya den var dødskjedelig. Hva med Manette da? Jo, hun var ganske... Det var vi som fant like. Henrik og Bæk, kom og se, jeg har fundet en død mand. En ø som gir skjul mot storm og strømmer. En kyss, en strand for håp og drømmer. Skjult i Kattegats sterke bølger finner vi vår lille ø. Havet duver tungt om natten visker om å leve og å dø. Henrik og Bæk, skynd jer, kom, jeg har fundet en død mand. Det er så ekkelt. Hva skal vi gjøre? Vi kan tenke Anders. Det er noe best. Jeg regner hen efter dem. Så kan I blive her og passe på det. Ham. Men fut dig. Hvis der kommer nogen, så se det er vores liv. Vi fandt det først. Hey! Vi har fundet en død mand. Hvor er Berit? Du venter derhen, sammen med Henrik. Hvor? Typisk Louis. Han siger, de har fundet en død mand. Det er garanteret en vandmand. Gud ej, det er en rigtig levende mand, som er død. Det bliver så bare bättre og bättre, Louis. En rigtig levende mand, som er død. Hvordan kan du vide, at han er død? Han så død ud sådan her. Det kunne selvfølgelig godt være en strandvasker. Kom. Bjørn er jo der. Nå, kan I så se det passede? Han er faktisk pæn. Han er faktisk død. Derfor kan han da godt være pæn. Nej, Anders, nu får du ge det. Han er sgu da ligeglad. Han er jo død. Hvad skal vi gøre, Anders? Jeg tænker, at sognefogeden skal have besked. Jeg var heldig. Det er lægen. Hvad hjælper det? Fyren er jo død. Hvad sker der? Vi har fundet... Der ligger en død mand i en strandvasker. Hvad er det her for noget? Hvad kender I til det? Det er da noget underligt noget at sige. Hvornår fandt I ham? For omkring en halv time siden. Han har i hvert fald ligget i vandet nogle timer. Det er ikke en, I kender, ikke? Nej. Hvad, skal sognefogeden ikke have besked? Han er i Horsens. Han kommer først tilbage med morgenfærgen. Jeg kan ju fan inte bara ligga här. Nej, det har jeg heller ikke tænkt mig. Jeg tager ham med. I bliver nødt til at hjælpe mig. Så I kan klare det. Ja...
Det er sgu lidt makaber. Skipper, kom lige. Satans. Ja, så må vi se, om det virker. Ja. Så skal vi se. Ja, nu skal vi se, om det virker det her. Høj. Det virker. Hvad gør vi nu? Ingenting. Lægen siger det til sognefunden i morgen. Vad är han för konstig typ? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kender ham ikke. Hvad? Det lyder da dødssygt. Hvor mange bor I her på øen? 200, og så kender du ikke engang lægen? Nej, der er ikke spor mystisk. Han har kun været her på måneder og blander sig ikke. Men er der ikke noget, vi skal? Det er da vores lige. Skal vi ikke snakke med sognefoden? Nej, men vi kan spørge ham i morgen, når man har fundet ud af, hvem fyren er. Ja, han kan være rød over på hvor som helst. Milevidt herfra. Ja, det er alt jeg har sagt til Tore. Det er ikke hysterisk å forlange at ungene har på sig räddningsväst. Ungarna sa att han liknar killarna på skatteskeppet. Det betyder vel ingenting. Det er jo Bengt og så. Ja. Efterhånden bruger det jo kun Spaniak og Filippins og hvad ved jeg på skibene. Det tar snart helt overhånd med alle fremmedarbeiderne og flyktningene. På vår skole er det faktisk blitt et problem. Jag tror inte att det är något stort problem hos oss. Nej, det tror fan det. Ni har ju knappast några invandrare. Det kan jeg være glad for. Varför det? Hvorfor? Ja. Det är inte bra att blanda folk. Skitsnack. Ja, det er du vel næsten nødt til at sige, hva'? Lägg av. Mina förfäder är svenskar sedan 3 generationer. Minst. Det har inte med det att göra. Der har vel måske nok været en tater indimellem, hva'? Fan, det är ju inte värd att snacka med en gång att ta en sväng på krogen. Nej, Bengt. Bengt, for helvede! Keep smiling, ungar. Jag ska alltid hitta på någonting för att gå på krogen. Han är bra i alla fall. Det er noe det Per sier da. Og da ligner en greker. Ja, eller en iranier eller något så här. Jag vet det. Vi blir alltid stoppade vid gränsen. Det er rart du ikke ligner med det hele tatt, Stine. Vad är det för konstigt med det? De tror, han er din far. Är han inte det? Bengt? Är du inte riktigt klok? Nej, inte min riktiga pappa. Han dog när jag var liten. Men Bengt är den pappa jag tycker bäst om. Han är den jag haft längst. Den gången trodde jag var min riktiga pappa. Er moren din også død? Nej. Hvorfor er du så tyst, Lis? Jeg må nok ikke lade være med at blande mig i diskussionen. Hvorfor det? Jeg har ikke ejer-attesten i orden. Min mor var tysk. Og jøde. Hjælp, hjælp! Dejligt med snobrød! Skal vi gå en tur ned i byen? Bra idé! Vi går en tur. Vi vil med! Vi skal med! Vi måste med! Så, nu er det sengetid for de små. Hopp i køya, god natt.
Det er heller ikke noget for småbørn. Dumme kællinger! Så er det nok, Louis. Hvad? Jag ska bara se om bänken blir inne. Jeg kan ikke få lidt til sige, tøs. Vi kører over. Jag visste ikke, at Ben kendte lægen. Han behöver inte känna för att få kunna dricka med. Tommy känner han för förra sommaren och läkaren tror han kände sig förut. Gør han? Hvorfra? Ingen aning. Gider bilen altså? Vems? Lægens. Jo, det er lægeboligen. Jeg tror, han nok like. I udhuset, det der. Det er lidt uhyggeligt at vide, at der ligger et lig derinde. Lite? Nej, mycket. Vad är det? Vad? Jag tyckte jag såg en ljusglimt där inne. Det kan ikke passe. Du sagde jo, lægen var henne på krogen. Jo, der er lys derinde. Nu så jeg det også. Ligesom en lommelygte. Det var inte läkare jag såg idag på krogen. Inte om man är här nu. Der er nok like som ligger og morser. Meget morsomt. Hvor fanden tænder han ikke bare lyset? Vem var det? Ja, det kommer från uthuset. Uthuset? Vem fan skulle det inbrott i ett uthus? Det kan være, der er en dør fra udhuset ind til selve huset. Der er ikke engang låst. Kanske låsen har brutit upp. Det er livet. Skal vi ikke gå? Jeg smadrer uhyggeligt. Han var kommet ind ad den dør derovre. Han kommer nok herfra. Men då? Inbrottstjuven? Måske var det en narkoman. Finns det såna här? Vi har ikke nogen, men om sommeren kommer der alle mulige slags mennesker. Tak. Hvad fanden laver I her? Nå, det er jer. Hvad laver I mit laboratorium? Det var inbrott. Kanskje det var narkoman? Ja, det vil han ikke have fået meget ud af. Jamen, så skal jeg jo nærmest sige tak til jer. Jeg har ikke rørt ved noget, vel? Nej, selvfølgelig ikke.
Det er nemlig temmelig vigtige ting. Og godnat med jer. Og tak. Han er altså noget af en spøjs fætter, ham lægen. Äcklig. Det är bara de där läskiga sakerna har inne. Gud vet vad han håller på med. Där. I had a couple of drinks about an hour ago, and they're gone Er det ikke right bag? through my head. I'm tired and I wanna go to bed. No matter Jag tror han satt where bra på I roam. krogen. Han gick väl samma lägen då? Nej, jag måste ta hand om han. Vi ses imorgon. Show me the way to go home. I'm tired Bengt? and I wanna go to bed. I had a couple of drinks. Stina. Ja, vänta. Gå. Nu ska vi gå hem och sova. Hem och sova? Ja. Men jag sjöng ju det, va? Jag sjöng ju faktiskt det, va? Gjorde jag inte det? Jag sjöng. Stakkars. Dag. Nu ska vi gå hem och sova. God aften. Nå, der er nok nogen, der er sent ude, hva'? Jeg hører, I fandt en strandvasker i dag. Hvor må han kommer fra? Vi troede faktisk først, han kom ud fra jer. Nej, vi har faktisk været forskånet for alvorlige ulykker indtil nu. 7, 9, 13. Det blir ikke så lett å finne ut hvem det er. Nej. Med mindre der er nogle særlige kendetegn. Det var der måske ikke. Nej, ikke så vidt vi kunne se. Ikke andet end om morgenen. Tænderne. Tænderne. Ja, jeg mener, man bruger tandkort til den slags, ikke? Jeg vil så nogle fyre det hele taget. Går til tandlæge. Nå, men det er jo da sent. I må nok hellere se at ramme køjen. Godnat. Nå. Hvor må jeg ikke sige det med amuletten? Ikke for noget. Jeg synes bare, han spurgte om så meget. Hele øen har jo ikke snart om anden i dag. Nej, det kan jeg tænke mig. Nå, men vi ses i morgen. Hej. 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 Venner, unger og landmænd, lån mig eddersøger. Kom her med. Hvad søren? Sidder I oppe endnu? Ja, det er sådan en skøn aften. Men ender ikke at gå i sengen. Hvor har dere vært? Jeg vet at vi har vært ute og gått tur. Alene? Nei, Stine og Anders var også med. Stine har vært her i mange timer.
Ja, vi måtte følge Bengt hjem, OK? Tag et par solvand før nu. Snap. Skål alle sammen. Det er Tores glas. Fan vad en norsk vörteröl! Men det tar man inte skada. Alltså, se på Tore. Morsomt. Der er gamle Alfred. Hvad man han laver her? Der spionerer på ham. Nå, hvad er det jer? Hvad laver du? Jeg svæver dem løs. Hvorfor det? Vil du bryde dig om at fange en fælde? Nej, men hvorfor sætter du fælde der? Ja, det er sgu ikke mine fælder. Så har du da ikke slæbt den løs. Du sagde det. Ja, det er ham den nye doktors. Men jeg slipper lige så mange løs, som jeg kan få fat i. Det kan jeg godt sige, for jeg skal sige en ting. Han bruger dem nemlig til forsøg. Hvor da? Ja, det ved jeg ikke rigtigt, men jeg ved, det er noget rigtig djævelskab af det. Hvad gjorde du, hvis doktoren fangede dem igen da? Det skal jeg sige det. Så lukker gamle Alfred dem ud igen. Ja, som en gør så. Så. Til det går lægge sig. Du så noget mor, der fylder. Nå, det er købmanden, ja. Fint, udmærket. Skal jeg bære den ind? Ja, tak. Nej, bare sæt den der. Nej, giv mig den. Eller nej. Er der noget i vejen? Noget i vejen. Noget i vejen. Ja, der er masser i vejen. Der er meget i vejen. Er noget, jeg kan gøre? Du? Ja, du kan jo ikke... Nej, selvfølgelig kan du ikke det. Nå, men bare sæt den der, og lad være at forstyrre den her, ikke? Nej, giv mig den. Ja. Tak, tak. Okay. Ej, hvor lækkert. En gummibåd. Er det din, Henrik? Ja.
Vi får låna dem, va? Nej, Hvorfor ikke? för att vi inte fick vara med er igår kväll. Därför. Ha! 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 Jamen, I skulle jo i seng. Vi kunde gott få låna den. Nixon, Bixen. Nixon, Bixen. Nixon, Bixen. Har I overhovedet fået lov? Små møgunger. Och skyll er själva! Vi kommer få ångra det här. Det var sgu en værre en i det, at skaffe mig på halsen. Nå, men han går afsted nu. Så må vi se, om de der ikke kan finde ud af, hvem han er. Ja, han slet ikke papir på sig. Ikke det, der ligner. Hvad med amuletten? Stod der heller ikke noget der? Amuletten. Ja, den tjeneste, den her om halsen. Det er jo godt ligne sådan et identitetsmærke. Jeg aner ikke, hvad du taler om. Om den tjeneste, den her om halsen. Amuletten. Hold op, mand, vi er bare gode til det her. Vi skulle med til Olympiaden. Styrvild, du kan slet. Og det som du sætter. Kom igen, du. Næste gang kan du få lov til at ro, så styrer vi. Han kommer heller ikke tilbage. Hvad siger du? Jeg siger, han kommer heller ikke tilbage. Hvad? Nej, han kommer heller ikke tilbage. Flytter til Louis. Det er rigtigt. Jeg kan se det ham. Jeg kan genkende ham. Jeg er helt sikker. Det var livet. En ö som ger skyr mot storm och strömmer. En kyss, en strand för hopp och drömmer. Skjut i Kattegats mörke bölger finner vi vår lille ö. Havet duver tomt om natten visker om